Her i heat nummer 1, der møder vi i rød Jannik B. Sørensen. I blå Kenneth Jürgensen, i hvid Lasse Pørtner og i gul Christian Theisen. Det er i rød Jannik B. Sørensen, der har lagt sig i front. Men han er skarpt forfulgt af Christian Theisen i gul. Mens Kenneth Jürgensen og Lasse Pørtner ligger på henholdsvis 3. og 4. pladsen. Og her overhaler Christian Theisen i gul, Jannik B. Sørensen i rød og bringer sig derved på 1. pladsen. Og her hvor rytten er kendt på sidste omgang, er stillingen derfor den, at det er Christian Theisen, der ligger forrest. Og på 2. pladsen Jannik B. Sørensen i rød. Og Kenneth Jürgensen på 3. pladsen. Det blev Christian Theisen, der scorede en heat-sejr her. I heat nummer 2, der har vi i rød Jonas Jensen. I blå Michael Thyme. I hvid Kenny Nissen. Og i gul Sebastian Mortensen. Der sker desværre det for Sebastian Mortensen, at han udgår af heatet på grund af motorproblemer. Og Jonas Jensen, han har lagt sig i front og ser bestemt ud til at være velkørende. Mens Michael Thyme i blå og Kenny Nissen i hvid ligger på henholdsvis 2. og 3. pladsen. Og det er den stilling, der foreligger her, hvor rytten er kendt på sidste omgang. Jonas Jensen i front. Og han kører her i mål som sikker vinder af heat nummer 2. I heat nummer 3, der møder vi rød Niklas Clausen, i blå Sune Juster, i hvid Patrick Hansen, i gul Mark Beyer. Og det er i gul Mark Beyer, der er kommet bedst på start, mens Patrick Hansen i hvid ligger på 2. pladsen, og Niklas Clausen i rød på 3. pladsen. Lige kører Patrick Hansen har du indledt et kraftigt angreb på i gul Mark Beyer. Og her forsøger han at overhale udenom. Og prøv lige at se et tæk rejs, der er der. Det var godt nok utroligt tæt, de var. Og det blev Patrick Hansen, der kørte i mål som sikker vinder af heat nummer 3. I heat nummer 4, der har vi rød Nick Agertoft. I blå Jakob Bukhav, i hvid Mads Hansen og i gul Mathias Nielsen. Og det er i gul Mathias Nielsen, der har lagt sig i front, mens Jakob Bukhav i blå ligger på 2. pladsen. Og Mads Hansen i hvid ligger på 3. pladsen. Men der er optræk til store forandringer i den stilling, i det med Hansen her er på vej op og iværksætter nu et kraftigt angreb på Mathias Nielsen. Og her hvor rytten er kendt på sidste omgang, er stillingen den, at Mathias Nielsen fortsat ligger i front, men her bliver han overhalet indenom af Mads Hansen i hvid. Hvorved det bliver Mads Hansen, der vinder heatet. I heat nummer 5, der har vi rød Mathias Nielsen, i blå Jannik B. Sørensen, i hvid Jonas Jensen og i gul Patrick Hansen. Jannik B. Sørensen udgår. Og her overhaler i gul Patrick Hansen Mathias Nielsen i rød, hvorved Patrick bringer sig på 1. pladsen. Mathias Nielsen ligger på 2. pladsen.
mens Jonas Jensen i hvid ligger på tredjepladsen. Men det bliver i gul Patrick Hansen, der scorer. Heat-sejren her i heat nummer 5. I heat nummer 6, der har vi i rød Jakob Bukhav. I blå Niklas Clausen, i hvid Kenneth Jørgensen og i gul Kenny Nissen. Og det er Kenny Nissen, der er kommet bedst fra start. Mens Jakob Bukhav i rød ligger på anden pladsen, og i blå Niklas Clausen på tredje pladsen. Der er dog en voldsom kamp imellem Niklas Clausen og Kenneth Jørgensen om tredjepladsen. Mens Kenny Nissen i gul har bragt sig i front. Og stillingen vil, hvis den opretholdes som den er her, være den, at Kenny Nissen han scorer heat-sejren i heat nummer 6. I heat nummer 7, der har vi rød Sune Juster. I blå Nick Agertoft, i hvid Michael Thyme og i gul Lasse Pørtner. Og det er Michael Thyme, der ligger på førstepladsen, mens Lasse Pørtner ligger på andenpladsen. Og Nick Agertoft på tredjepladsen, og desværre ligger Sune Juster på fjerdepladsen. Og det bliver Michael Thyme, der kører i mål som sikker vinder i heat nummer 7. I heat nummer 8, der har vi rød Christian Theisen, i blå Sebastian Mortensen, i hvid Mark Beyer og i gul Mads Hansen. Desværre udgår Mads Hansen af heatet. Og det er i rød Christian Theisen, der er lagt sig i front med Mark Beyer og i blå Sebastian Mortensen på henholdsvis anden og tredje pladsen. Det bliver her. Christian Theisen, der vandt heat nummer 8. I heat nummer 9, der har vi rød Kenny Nissen. I blå Mads Hansen. I hvid Jannik B. Sørensen. Og i gul Sune Juster. Og det er Kenny Nissen, der har lagt sig i front på førstepladsen. Mens Mads Hansen i blå ligger på andenpladsen. Og så kommer Jannik B. Sørensen i hvid på tredjepladsen, mens Sune Juster ligger på fjerdepladsen. Og det var den stilling, der var, da rynden er kørt i mål i heat nummer 9. I heat nummer 10, der har vi rød Mark Beyer, i blå Jonas Jensen, i hvid Nick Agertoft og i gul Kenneth Jørgensen. Og det er Jonas Jensen i blå, der ligger forrest.
mens Mark Beyer i rød ligger på anden pladsen. Og gul Kenneth Jürgensen på tredje pladsen. Det var Jonas Jensen, der igen vandt i sidsejr her i heat nummer 10. I heat nummer 11, der har vi rød Sebastian Mortensen, i blå Patrick Hansen, i hvid Lasse Pørtner og i gul Jakob Buklave. Og det er Patrick Hansen, der har lagt sig i front, mens Sebastian Mortensen ligger på anden pladsen. Og Jakob Buklave på tredje pladsen. Og det blev Patrick Hansen i blå, der vandt dette heat. I heat nummer 12, der har vi rød Mathias Nielsen, i blå Christian Theisen, i hvid Niklas Clausen og i gul Michael Thyme. Og det er Mathias Nielsen i rød, der er kommet bedst for start. Han er dog skarpt forfulgt af i blå Christian Theisen. Og her overhaler Christian Theisen i blå indenom og bringer sig derved på førstepladsen foran Mathias Nielsen. Og det lykkes også for Michael Thyme i gul at bringe sig på andenpladsen. Og derved scorede Christian Theisen en hitsejr her i heat nummer 12. I heat nummer 13, der har vi i rød Michael Thyme, vi har i blå Mark Beyer, og vi har i hvid Jakob Buklave og i gul Jannik B. Sørensen. Og det er blå Mark Beyer, der er lagt sig i front. Her hvor rytten er kendt på sidste omgang, er det fortsat Mark Beyer, der ligger i front. Og så er han i rød Michael Thyme liggende på anden pladsen. Og i hvid Jakob Buklave på tredje pladsen. Og så i gul Jannik B. Sørensen på fjerde pladsen. I heat nummer 14, der har vi i rød Henrik Jørgensen. Vi har i blå Mathias Nielsen, i hvid Sebastian Mortensen og i gul Sune Juster. Og det er i rød Kenneth Jürgensen, der har bragt sig i front, mens han er skarpt forfulgt af i blå Mathias Nielsen og i hvid Sebastian Mortensen. Og der er en voldsom kamp imellem Sebastian Mortensen og Kenneth Jürgensen, eller Mathias Nielsen. Her på rytten og vind på sidste omgang er det Kenneth Jürgensen, der ligger forrest i feltet, mens Mathias Nielsen og Sebastian Mortensen ligger på henholdsvis 2. og 3. pladsen. Det var Kenneth Jürgensen, der vandt heat nummer 14. I heat nummer 15, der har vi rød Mads Hansen, i blå
Lasse Børtner i hvid, Niklas Clausen og i gul, Jonas Jensen. Jeg skal lige skynde mig at tilføje, at det billede, jeg kommenterer efter, det er altså ikke større end en pakke cigaretter. Så hvis jeg kommer til at sige en fejl, så må I tilgive mig, men det hænger sammen med, at jeg har overordentlig svært ved en gang imellem at se farven hvid og gul i forhold til hinanden. Det er bestemt ikke, fordi jeg er farveblind, men det hænger simpelthen sammen med, at når rynderne lige især er oppe i den anden ende af banen, så kan jeg næsten ikke se forskel på hvid og blå eller hvid og gul. Det beklager jeg. Det er i gul Jonas Jensen og i rød Mads Hansen, der kæmper om førstepladsen, men det ser ud til, at Jonas Jensen i gul vandt og bragte derved til en hitsejr i hit nummer 15. I hit nummer 16, der har vi i rød Patrick Hansen. Vi har i blå Henning Nissen, i hvid Christian Theisen og i gul Ligagertoft. Og der foregår også en voldsom kamp om førstepladsen imellem hvid, blå og rød rytter. Og her lykkedes det Patrick Hansen i rød at smutte indenom og derved bringe sig på førstepladsen, hvor ved han skubbede i blå Kenny Nissen på andenpladsen og Christian Theisen på tredjepladsen. Så ligger i gul Ligagertoft på fjerdepladsen. Og herved blev det Patrick Hansen, der scorede en hitsejr i hit nummer 16. I hit nummer 17, der har vi i rød Jannik B. Sørensen. Vi har i blå Sebastian Mortensen. Vi har i hvid Ligagertoft og i gul Niklas Clausen. Niklas Clausen udgår af hitet. Og det er i rød Jannik B. Sørensen, der har bragt sig i front med Sebastian Mortensen i blå på anden pladsen og i hvid Ligagertoft på tredje pladsen. Det er den stilling, der foreligger her på rynden og pind i sidste omgang. Jannik B. Sørensen i rød på førstepladsen og Sebastian Mortensen i blå på andenpladsen. Og det vil Jannik B. Sørensen, der vandt hitet. I hit nummer 18, der har vi i rød Patrick Hansen, i blå Kenneth Jørgensen, i hvid Michael Thyme og i gul Mads Hansen. Og det er Patrick Hansen i rød, der har lagt sig i front, mens han har i blå Kenneth Jørgensen på andenpladsen, og Mads Hansen i gul på tredjepladsen, og Michael Thyme i hvid på sidstepladsen. Stillingen gælder fortsat her ved rytten og pind på sidste omgang. I rød Patrick Hansen, i blå Kenneth Jørgensen og i gul Mads Hansen og i hvid Michael Thyme. Og det blev Patrick Hansen, der vandt hit nummer 18. I hit nummer 19, der har vi i rød Lasse Pørtner, i blå Mark Beyer, i hvid Mathias Nielsen og i gul Kenny Nissen. Det er i gul Kenny Nissen, der er lagt sig i front, mens i hvid Mathias Nielsen ligger på andenpladsen. Og Mark Beyer i blå på tredjepladsen, mens Lasse Børtner i rød ligger på fjerdepladsen.
og den stilling gælder fortsat her, hvor rytterne er kvind på sidste omgang. Og det blev Kenny Nielsen, der vandt heat nummer 19. I heat nummer 20, der har vi i rød Jonas Jensen, i blå Jakob Bukhav, i hvid Sune Juster og i gul Christian Theisen. Og det er Jonas Jensen, der har bragt sig i front, men han bliver her overhalet indenom af Christian Theisen, hvorved han bliver skubbet på anden pladsen. Og så ligger Jakob Bukhav i blå på tredje pladsen, og Sune Juster på fjerde pladsen. Og den stilling gælder fortsat her ved rytterne kvind på sidste omgang i heat nummer 20. Og så kommer Sune Juster i mål her. Så er der en heat 21. Der har vi i rød Christian Theisen, i blå Jonas Jensen, i hvid Kenny Nielsen og i gul Patrick Hansen. Og de skal køre om placeringen. Og det ser ud til at være Kenny Nielsen, der er sluppet bedst på start. Og med Patrick Hansen på anden pladsen, og Jonas Jensen på tredje pladsen og Christian Theisen på fjerde pladsen. Og når rytterne her om et øjeblik kører i mål, så er det slut på Fridekop på denne gang. Og så kører Kenny Nielsen i mål her, som sikker vinder af heat nummer 21. Og så skal der deles præmie ud, og der skal snakkes lidt og så videre. Jeg skal lige skynde mig at sige, at de her klip, vi ser i øjeblikket på skærmen, det er faktisk forberedelserne til heat nummer 21. Her går rytterne så klar til at køre ind på banen. Og her er løbet afviklet, og rytterne forlader banen. Så bliver der delt præmie ud. Gaver. Men vi befinder os jo også kun et halvt år fra juleaften, så det passer jo meget godt. Og så kommer Patrick Hansen som nummer 2 ind på podiet, og han får også hans ration af milde gaver. Mens Kenny Nielsen her kan ryste sig af, at det er ham, der har vundet aftens Fridekop. Tillykke med sejren. Og da det jo er Sankt Hans aften, så kunne man jo passende slutte med at synge Sankt Hansvisen. Det skal jeg dog nok afstå fra at gøre. Men et eller andet sted i nabolaget var der et bål.
den var der. Og den synes jeg dog lige, jeg vil tage med. Fordi så var der lidt Sankt Hans over den her aften. Tak fordi du kiggede med, og have nu en fortsat rigtig god dag.